Så er det ellers dag 1, eller første træningsdag her. Vi er så småt ved at være kommet på plads. Og vi skal til at spise. Godmorgen, Tim. Er du klar? Ja. Vi har lige været nede og købe ind. Sat klar til morgenmad her. Mælk, honning, mysli, yoghurt. Og fået fyldt vores lille køleskab godt op. Har lugter sjovt af jordbær i hele huset, fordi at der er noget proteinpulver, der stinker lidt. Vi vil også se, hvordan Tim han bor. Han bor herinde. Wow. Vi synes, det er meget. Og Tim han har lige været og købt et bat nede i supermarkedet. Det synes jeg, vi har meget brug for. Nå, vi begynder at spise.